Goddag, jeg hedder Frank, og jeg er fra firmaet HMN. Jeg vil gerne præsentere jer for vores M2 Multiflexitip, som jeg har stående her. Vores M2 Multiflexitip er beregnet til brugere op til 125 kg. Den er som vores øvrige M2-modeller lavet i rustfrit stål. Den har et sæde i PU-skum, blødt og komfortabelt, og med spandholderne integreret, så det forbliver stabilt og enkelt at rengøre. Armlænene er forsynet med en snaplås, som man udløser, og så kan man slå armlænene op, og det låses automatisk, når det går ned igen. Ryggen er lavet i netvæv, så man kan justere i gjorde, hvordan spændet skal være hen over ryggen, så det passer til borgeren. Den er 61 cm bred, og det vil sige, at man kan komme rigtig tæt på borgeren i forbindelse med pleje. Elektriske funktioner, der har den et elektrisk hejs, som vi har ligesom på vores multitip, så den kan gå fra 53 cm og op til 95 cm i sædehøjde. Det er også derfor, at denne her stol, som vores multitip, er forsynet med et bælte, så man kan føle sig tryg, når man sidder oppe i en så stor sædehøjde. Så har den et tip, hvor at sæde og ryg tippes sammen, og der kan den gå i 5 grader negativ, og den kan gå 35 grader tilbage. Og så kommer vi nu til flexifunktionen, hvor at vi kan justere ryggen fra 85 grader og til 125 grader tilbage. Og hvorfor har vi så det? På vores flexitip, der har vi jo i mange år været kendt for, at den stol, der kan man næsten få hvem som helst til at sidde. Altså har man personer, som ikke kan sidde i en normal sidestilling, jamen så kan man få dem til at passe i vores flexitip. Og det er det, vi også har i vores multiflexitip her. Når vi kan justere rygvinklen, så hvis borgeren ikke kan sidde oprejst, jamen så lægger vi ryggen ned, så det passer. Det gør også, at når man skal tage en person og få ned at sidde i stolen, så kan det være meget lettere at få borgeren ind i den rigtige sædeposition. Når man så har fået borgeren ind, jamen så tilpasser man ryggen og så siger, hvor er det, at vi lige vil have ryggen til at være. Når det er kombineret med, at sæde også kan tippes, jamen så bliver det både en stabil sædeposition for borgeren og en let justering for personalet, når man skal have borgeren til at sidde der. Og det kan fx være gavnligt ved borgere, som lider af muskelsvind eller har noget spasticitet, som gør, at de ikke kan sidde i almindelige stole. Det elektriske hejs, det er jo så for, at personalet ikke skal stå borget hen over de her borgere. For det er jo ofte borgere, som der er lidt mere plejetunge, og hvor det tager længere tid i forhold til plejen. Og der betyder det selvfølgelig utrolig meget, at man kan få stolen op i de her 95 cm. Og så samtidig med, at vi kan få tippet, så bliver det enkelt at komme til fodpleje, pleje, og jeg er ikke engang helt oppe i den øverste position endnu. Vi har lavet en håndbetjening, som er rigtig simpel at bruge. Så selvom man ikke har fået et længere kursus i den, jamen så er det tydeligt at se, jamen her, der højdejusterer man stolen, og man reducerer højden her. Her er det sæde og ryg fremad, som tippes fremad, og tilbage på den anden side. Så har vi rygfunktionen her, enten at ryggen lægges tilbage, eller ryggen tippes frem. Og vores nødstop og vores nødsænk er også i håndbetjening. Så det hele er samlet meget enkelt i håndbetjeningen. Da den er elektrisk, så skal den selvfølgelig lades op. Og her foran, der har vi markeret, at der er opladerledningen. Og det er ikke en ekstern lader. Det er en ledning, som man sætter direkte i stikkontakten, og så lader man. Efter ladning, så sætter vi ledningen på plads og sætter dækslet på igen. Og det elektriske system er selvfølgelig vandtæt. Så M2 Multiflexitip henvender sig til der, hvor man skal bruge en stol, hvor det kan være svært at positionere en borger i det, eller hvor borgeren har svært ved at få en ordentlig sædeposition, og hvor der er meget pleje. Her har vi vist med nakkestøtter, nogle fodstøtter og en lægstøtte, som jo meget oftest vil være noget, man skal bruge.
Men vi har et væld af tilbehør, sæder og andre ting. Og dem kan I se mere på vores hjemmeside, i vores brochure på M2 Multiflexitip, eller en video om vores multitip, hvor vi har vist alt tilbehør til den, da det er det samme tilbehør. Tak fordi I kiggede med.